Værsgo. Hej, jeg hedder Emil. Jeg plejer at sige, at jeg er lektor i vand i træ. For min forskning den drejer sig om, hvordan kan vi få træmaterialer til at holde længst muligt i vores byggeri. Og det afhænger rigtig meget af, hvad det er for et miljø, vi udsætter træet for. Helt belejligt, så har jeg lagt 2 stykker træ frem her. Det ene det er sundt, frisk og godt. Og det andet, det har det knap så godt. Vi kan også se det her. Det her træ, det skal udskiftes, fordi det har mistet sin styrke og sin nytte for os. Så hvor lang tid det egentlig går, det afhænger rigtig meget af, hvad det er for et miljø, vi udsætter træet for. Så det skal vi ind og kigge nærmere på i den her helt almindelige have. Så kom med. Her i den her have, der har vi et eksempel på en dansk træterrasse. Og lige her, der er faktisk nogle ret fine eksempler på forskellige miljøer, som træ er udsat for. Det er en 15 år gammel træterrasse af Douglasgran. Og de her terrassebrædder, de bliver selvfølgelig våde en gang imellem, når det regner på det. Men så tør træet ud igen, når solen skinner, som lige nu. Men hvis vi så kigger for eksempel hernede, der er nogle stolper, der står ned mod nogle fliser. Man kan lige så godt fornemme, at selvom det er et stykke tid siden, det har regnet sidst, så er det stadig fugtige, som helt bløde i det. Og herover der står sådan en robinjepæl, der er stukket ned i jorden. Og hvis vi graver lidt her, så kan vi godt mærke, hernede, der er der dejligt fugtigt. Hernede i jorden. Og hvad er det så gør med, hvor lang tid træet holder? Jo, det er, at jo mere fugtigt det er, jo længere tid det er fugtigt over året, jo hurtigere forgår træet også, jo hurtigere rådner det. Fordi de her svampe, de her rådsvampe, som spiser træ, de har brug for fugt. Det vil sige, når du har et terrassebræt, der ligger her og tørrer ud, så vil det holde længere, end hvis vi har stukket det samme stykke træ ned i jorden, hvor der er dejligt fugtigt over en større del af året. Men hvis vi lige kigger herover, faktisk, så er der nogle af terrassebrædderne, der ikke har det helt så godt. Fordi lige her, selvom de her 2 brædder ligger lige ved siden af hinanden, er der stor forskel på, hvor godt de har det. Det her ene, der har det egentlig fint. Og lige ved siden af her, der er det noget, der trænger til at blive skiftet ud, fordi det har det ikke så godt længere. Og hvad er der sket her? Jo, tidligere, så lå der en måtte her foran døren med sådan en gummimembran. Det vil så sige, når træet her, det blev vådt, så havde fugten svært ved at trænge væk igen. Og det vil så sige, at det her træ, det har haft nogle betingelser for rådsvampe i en større del af året, end det bræt, der ligger lige ved siden af, som egentlig har det ganske fint. Og hvordan ved vi så, eller hvordan kan vi vise det her med, at fugten egentlig har så stor betydning for holdbarheden? Nu den her terrasse, den er 15 år gammel. Det har vi faktisk et rigtig fint eksempel på, hvis I lige kommer med indenfor her. Vi har nemlig fået lov til at komme indenfor af husets beboere. Og her i det indendørs miljø, jamen der regner det ikke på træet. Så det bliver aldrig særlig vådt, særlig fugtigt, medmindre selvfølgelig vi har en vandskade. Og det betyder, at rådsvampe ikke har særlig gode betingelser for at leve og spise træet. Og så kan det holde i rigtig, rigtig lang tid. Og der kan vi se her, de her gulve, det er faktisk de originale gulve, da huset blev bygget for over 100 år siden. Og de har det godt, og der er ingen tegn på råd overhovedet, og de kan sagtens holde 100 år til. Og det viser netop, hvor vigtig fugt er for, hvor lang tid træ holder i vores byggeri. Jeg håber, du kan lide videoen. Den er finansieret af Carlsbergfondet. Og næste gang, der skal vi kigge lidt nærmere på holdbarhed af træ i udendørs miljøer. Og vi skal ud og kigge på nogle prøver, som jeg har været med til at lægge ud for snart 20 år siden.